Roskilde Outdoor Efterskole har været mange år undervejs, men nu lader det til, at efterskolen kan tage imod de første elever til august 2018. Og det skal være med udendørsaktiviteter og sport, og der bliver også en kunstnerlinje for dem, der måske har lyst til at sætte deres præg på stedet her. Der tidligere har været Sankt Hans Hospital, så har der rummet flygtninge, og nu er bygningerne tomme. Men inden august næste år, så skal der ansættes nogle lærere, og der er mulighed for, at kommende elever kan blive skrevet op til et efterskoleophold her. Lotte, hvorfor skal Roskilde have en efterskole? Jamen, det er jo fordi, at Roskilde er jo en uddannelsesby, og der er jo ingen tvivl om, at det er det, der er drivkraften for vores by med mange uddannelsesmuligheder. Og en af måderne at gøre opmærksom på alle de her uddannelsesmuligheder, det er jo også via en efterskole. Og efterskolen, den er bare prikken over i'et. Det er den, der bygger bro fra grundskolen og så over til ungdomsuddannelserne. Og selvfølgelig skal Roskilde da have en efterskole. Hvis Tølløse kan have fire, så er det jo absolut overraskende, at Roskilde slet ikke har nogen efterskole. Så. Og Lotte, hvad er din egen baggrund? Jamen, jeg er jo uddannet lærer, og før det, der havde jeg 10 år i en bank, så, og har en erfaring fra den finansielle sektor. Så har jeg været 10 år på Klostermarkskolen i Roskilde, og kender Roskilde rigtig godt. Og i dag, der arbejder jeg i skoleledelsen på en folkeskole i Køge, og der har jeg været de sidste 3 år. Så det er min baggrund for at drive skole. Siden folkeskoleloven blev ændret, så har der været meget kritik af folkeskolen. Slipper man for nogle af de regler, der er på en efterskole? Ja, altså efterskole hører jo ind under en kostskolelovgivningen og er jo også ind under friskoleloven. Og nu er det jo ikke sådan, at jeg ikke synes, at folkeskolen det er et godt sted, for det mener jeg faktisk er rigtig godt. Der sker utrolig meget udvikling i folkeskolen, også i Roskilde. Men der er ingen tvivl om, at det år, som et efterskoleår kan tilbyde unge mennesker, det er noget helt andet, end det, de oplever i grundskolen. Og det er jo fordi, for det første bor de jo hjemmefra. Så de prøver jo at lære at bo hjemmefra og klare sig selv, vaske sit eget tøj, finde ud af at stå op om morgenen, når der ikke er en mor, men der er alle kammeraterne. Og det fællesskab, som man oplever ved at gå på efterskole, det er utrolig unikt, fordi du får den her oplevelse at være sammen med unge mennesker 24-7 i et helt år. Og der er det bare sådan, at det er jo sådan noget, de efterlyser på ungdomsuddannelserne, særligt erhvervsuddannelserne. De vil rigtig gerne have unge mennesker, der kan finde ud af at lave fællesskaber, og som har lyst til at være der og kan gøre noget for hinanden. Og det er jo det, der er en af grundene til, at man også bliver på en uddannelse. Det er, at der er nogle mennesker, man har lyst til at komme og se hver dag. Så udover at man lærer, så skal man også kunne være, og det er det, som du fordrer ved også at være på efterskolen. Altså, det er en unik oplevelse. Og samtidig med, at eleverne vil opleve et fællesskab, så får de vel også de afgangseksamener, de skal have? Ja, det gør de naturligvis, fordi når man har 9. klasse, så holder man prøve på lignende vilkår, ligesom folkeskolen. Og når de er i 10. klasse, så er der også prøve i 10. klasse. Så for eksempel er det jo utrolig vigtigt også for at komme videre i uddannelsessystemet, at man har nogle fornuftige karakterer med sig i dag. Og det er jo der ingen tvivl om, at der er mange børn, som måske har haft det svært i folkeskolen af den ene eller den anden grund, som gror af at være sådan et år i en efterskole og kan hæve sig selv på deres karakterer. Og tilsvarende, så er der jo lige så mange børn, der måske bare styrter derudad og kan gå direkte videre på ungdomsuddannelserne, men som faktisk får rigtig meget glæde af at få et år, hvor de lige kan stoppe op og prøve at udfordre sig selv på nogle andre kompetencer og områder, som de ikke har stiftet bekendtskab med før. Så hvor de dybest set holder deres dansk og matematik og engelsk ved lige, fordi selvfølgelig lærer man også noget i 10. klasse, men man udfolder sig også i en hel del andre læringsaktiviteter. Så
Hvornår var det, I startede på, og det er dig, der er initiativtager til efterskolen. Hvornår startede I med at undersøge, hvad det kræver? Ja, altså vi startede med at undersøge det tilbage i 2010, og så er det korrekt, at det er mig, der er initiativtager til det, fordi der er nogen, der skubber til stenen i første omgang, men det her, det kan man ikke gøre alene. Altså, vi er rigtig mange frivillige mennesker, der, eller ildsjæle, tror jeg næsten, jeg vil karakterisere det, som har været med og som har knoklet hele vejen. Og fra at have tænkt nogle tanker i 2010, så havde vi stiftende generalforsamlingen den 12. september 2011. Og vi har lige holdt en generalforsamling her igen den 12. september 2017, så jeg vil sige det sådan, vi har haft vores 6-års fødselsdag, og nu er vi snart ved at flytte ind i en bolig. Og hvorfor er det lige det her sted, det skal være? Jamen altså, for det første så er det jo nogle fantastiske omgivelser, som kurhuset ligger i. Og særligt med en outdoor-efterskole, som er vores profil. Og det kan jeg lige vende tilbage til med de forskellige outdoor-aktiviteter. Men når man kigger på bygningerne her på Sankt Hans, og som jo alle roskildedensere kender, og rigtig mange andre i landet i øvrigt også kender, så er det nogle bygninger, der jo oprindeligt har haft patienter med sindslidelser og psykiske sygdomme. Og bygningerne er indrettet sådan, at der er værelser, hvor det er typisk tosengsstuer, eller at man kan bo to personer på et værelse, eller tre, der er også nogen til fire. Og så er der jo lange gange, og så er der jo så bad og toilet på gangen. Og bygningerne er fredet, og området er fredet, så der er ikke så meget, man kan ændre. Men det er genialt til at drive skole fra, fordi det er det, man ser, når man tager ud og besøger skoler, efterskoler rundt omkring i landet. De bor sammen og har, de er jo nærmest oven i hinanden hele tiden, ikke? Og vil rigtig gerne have fællesskabet sammen. Og det er almindeligt, at man deler bad og toilet med at man er måske en 4-5 stykker om at dele bad og toilet. Så de muligheder er der her. Og så er det bare, det er nogle fantastiske omgivelser, både tæt på by og havnen, hvor der er sejlklubben og roklubben og rideklubben og orienteringsklubben. Og der er jo utrolig stort foreningsliv i Roskilde, og for den sags skyld også erhvervsliv, som vi kan samarbejde med. Hvorfor har I valgt den her outdoor-profil? Jamen det har vi gjort, fordi vi tænkte, at det var det, der faktisk passede rigtig godt til Roskilde. Og så må man jo sige sådan, det her det handler om at bringe unge mennesker godt i vej og danne dem til at kunne gå ind i fremtiden og være livsduelige og kunne klare verden og træffe et uddannelsesvalg. Og det kan man gøre på mange måder. Man kan have en musik efter skole. Det kunne have været nærliggende med Roskilde, ikke? Men man kan også have mange andre retninger. Og vi har bevidst valgt outdoor, fordi det passer rigtig godt til det område, som Roskilde ligger i, der er mulighed for at lave mange forskellige outdoor-aktiviteter. Og når det så er sagt, så er det jo sådan, at vi vil jo også rigtig gerne have nogle unge mennesker. Det er jo dine og mine børnebørn på den lange bane, der skal gå her, som har en sund sjæl. Ikke? Og det er jo både psykisk og fysisk sundhed, det handler om. Og det er jo godt at kunne trives, for det er jo også den måde, man lærer på. Og det, vi ved, at outdoor-aktiviteter, det er autentiske oplevelser, de får, når det er, de er ude i naturen. Det er jo ikke fordi, at vi ikke ved, at digitalisering og skærmen og så videre, det er vigtigt. Men der er bare noget andet, når det er, at man kommer ud og sidder i en kano og mærker, hov, jeg blev våd i numsen, eller at man sveder på en mountainbike, eller man er ude i blæst, hvor man hjælper hinanden med at sætte et sejl på et skib. Og det er det, som vi tror på, er en god måde at danne vores kommende generationer på. Kombineret med dansk og matematik og for den sags skyld biologi, som man kan arbejde meget mere med ude i naturen, frem for at have det inde i undervisningslokalet. Ikke? Så havde I jo åbent hus her, da det var efterskolernes dag. Ja. Hvordan gik det? Jamen, det gik godt. Altså, der kom mange mennesker og taget betragtning af, at vi ikke havde ligget så lang tid på
efterskoleforeningens søgeportal. Vi havde været der i 2 dage. Vi havde lige akkurat nået at aflevere vores ansøgning ugen før inde i ministeriet, og før kan man jo ikke slå sig op og åbne skolen, før man har fået de ting på plads. Så med 2 dages varsel, der var vi godt tilfreds med at have et sted omkring 50 besøgende. Og der var både familier med børn, og der var i særdeleshed rigtig mange undervisere og lærere, der gerne ville arbejde her. Og det er jo dejligt. Så det er jo et tegn på, at man rammer noget, som er i tidsånden. Og man skal jo trods alt huske på, at det er jo lærere, der er med til også med god undervisning at skabe de her efterskoleoplevelser, som man skal have med sig. Så. Og hvad for nogle værdier kan der være ved som lærer at undervise på en efterskole? Altså, hvad tænker du på? Hvad altså, det giver en lærer at giver undervise? Giver det noget andet end at undervise? Ja, det synes jeg, fordi det, jeg oplevede det selv, da jeg var i praktik. Det var jeg tilbage i 2000 på Tølløse Slot til efterskolen. Dejligt sted og også en god efterskole på Sjælland. Og jeg havde faktisk forsvoret, at jeg nogensinde skulle arbejde på en efterskole. Jeg tror, at samtlige fordomme, jeg kunne have, havde jeg med mig. Men det havde jeg sørme da ikke, da jeg gik derfra. Fordi det, der er forskellen, det er, at man jo er sammen med de unge mennesker, både i læringsaktiviteter, men også i alle de sociale aktiviteter. Og det er der, det gør, at man kan rykke unge mennesker og få dem til at forstå, at hvis det her skal lykkes, så er vi en del af fællesskabet, og selvfølgelig er du unik og er noget særligt, men sammen, der kan vi altså mere. Så, og det er, altså, det skal man næsten have de unge mennesker hele døgnet for at kunne bære igennem, ikke? Så, og så er det jo bare en særlig skoleform. Den findes ikke i udlandet. Der er ikke noget, der hedder afterskole, så... Og det tænker jeg, det er også særligt unikt for Danmark, takket være Grundtvig og Kold, som er dem, der startede det. Og hvad er det så, hvad får børnene typisk ud af et ophold på en efterskole? Jamen altså, det de typisk får med sig, det er jo, jeg tænker, det kan man næsten se det mottoet hen over efterskoleforeningen. De siger, det er venner for livet, ikke? Og det er jo fordi, det er så intenst, at man bor sammen, at man lærer hinanden rigtig godt at kende. Så de får nogle venskaber med sig. Og så derudover, så er det noget med, at de prøver typisk nogle aktiviteter og udfordrer sig selv på nogle kompetencer, de måske ikke før har prøvet at være i kontakt med. Og man kan måske lige rykke dem lidt mere, altså, end der måske nødvendigvis er tid til, når dagen slutter kl. 15.45 på en almindelig folkeskole. Ikke? Så det, at man har tiden om aftenen til, at man også kan tale om noget, der skete tidligere i dag, det gør, at man ligesom kan runde det hele menneske mere. Det er det, de får med sig. Og hvordan går det med det vil sige, at I har åbent for elever nu? Ja, vi vil jo gerne optage elever, og det skal også være sådan, at for at vi kan leje os ind her, så skal vi have et vis antal elever. Og det vil, altså lige nu, der sigter vi mod at kunne starte op med 88 elever til august 2018. Og det er ikke nogen hemmelighed, at vi har travlt, hvis vi skal nå at skrive så mange elever op. Og de fleste elever, de vælger jo, altså unge mennesker, de vælger, hvad de skal i løbet af februar-marts måned. Og så vil der selvfølgelig altid være nogen, der kommer hen over foråret, som faktisk er i tvivl om, hvad de vil, fordi der findes jo rigtig mange unge mennesker, der dybest set ikke ved, hvad det er for et valg, de skal tage. Ikke? Det er det, der er svært i dag, fordi der er så mange muligheder. Og der er sådan et efterskoleår også noget ganske særligt. Man bliver bare lidt mere moden af det. Og det kan jeg sige, jeg har 2 døtre, der selv har været afsted, så det har jo været helt anderledes for dem hjem. Så... Ja, fordi som forældre til teenager kan man jo nogle gange opleve, at de er meget på deres værelse og med deres kammerater. Og så har de måske i virkeligheden godt af at få lidt distance til forældrene i en periode. Ja, altså nu er det sådan, at efterskoleforeningen fortæller, at det de kan se i deres statistikker, det er, at det unge mennesker, de gør i dag, det er, at de vil godt hjem ind imellem os. Det er ikke bare sådan, så tog de på efterskole, og så bliver de væk et helt år. Så typisk så ligger man ikke længere end 45 minutter
væk fra skolen, og det er jo også for, at de kan transportere sig selv frem og tilbage. Og så er der noget med, at de vil gerne bibeholde deres sociale kontakt med deres venner derhjemme, og det er lige den grænse, der skal overskrides, når man skal afsted, fordi de frygter faktisk lidt det der med, mister jeg nu mine venner derhjemme? Er de der stadigvæk, når jeg kommer tilbage? Og det ved vi jo som forældre godt, at hvis det er gode venner, så er de der også, når du kommer tilbage. Men det ved man jo ikke nødvendigvis med et ungt menneske, og så skal man over den der grænse, der kan være hov, ikke? Og her lærte jeg en hel masse nye at kende også. Så det er sådan et forvandlingsår. Mange steder så ser man jo, at efterskoler ligger sådan ude på landet. Og jeres efterskole skal ligge her i Roskilde. Ja. Hvad for nogle fordele er der ved det? Jamen altså, for det første er det jo sådan, at vi har bybussen kørt her udenfor 3 gange i timen. Ikke? Så det er jo centralt. Det er jo meget let at komme til og fra Roskilde. Altså Roskilde har jo i hele taget en unik placering på Sjælland, og det siger de jo også i efterskoleforeningen. De er overrasket over, at der ikke ligger en efterskole i forvejen i Roskilde. Ikke? Men så er det også, at vi bliver både en byefterskole, samtidig med, at vi har naturen i baghaven. Og det tror vi på er ret attraktivt, fordi at, jamen, der er jo bare, altså Roskilde i sig selv er jo en unge magnet. Jeg tror, det er for et par år siden, der blev vi jo kåret som en af de bedste unge kommuner, der findes i landet. Jeg tænker, den titel, den vil vi da godt være med til at hive hjem igen. Så, og det tror vi godt, vi kan med Roskilde Outdoor Efterskole. Der er måske nogen, der synes, at det kan være lidt skræmmende at starte et sted, som endnu ikke findes. Men kan der også være nogle fordele ved, at man kan være med til at præge stedet? Ja, det tænker jeg da. Altså, jeg vil da sige, at det første hold elever, det er da dem, der kommer til at danne grundstenen for, hvordan at skolen bliver. Og sådan vil det jo selvfølgelig også være med lærerne. Vi kan jo have tænkt rigtig mange tanker, også der i bestyrelsen og alle ildsjælene, der arbejder med at få skabt skolen. Og det vil også være sådan, at det, som vi sælger nu, kan vi jo dybest set ikke vise frem, så man skal jo tro på, at selvfølgelig vil vi lave et godt efterskoleår, og det gør man jo sammen, fordi vi, altså, alle parter skal jo ville lave et godt efterskoleår. Jeg tror, at de fleste børn, der tager på efterskole i dag, de vil gerne et godt efterskoleår. Det er dyrt at tage på efterskole, så altså, det er jo sådan, tendensen er i samfundet. Det koster en del at komme afsted, der er nok nogle familier, der også sparer en del sammen for at kunne sende deres børn afsted på efterskole. Ikke? Og derfor så skal man også ville det, fordi alle de sætter alle sejl ind på, at det skal blive et godt år. Så, men altså, der er ingen tvivl om, at man skal tro på, at det her det kommer til at eksistere. Det gør vi. Vi tror på det, fordi ellers så tror jeg, vi var stoppet for et par år siden. Og frem til august næste år, har I så brug for flere frivillige, hvis nogen har lyst til at byde ind med et stykke arbejde? Ja, helt klart. Altså, der er ingen tvivl om, at hænder er altid godt at have, og det er jo altid sådan, med når vi skal foretage os noget, så griber vi i vores netværk og siger, kender vi nogen, der kan... Er nogen, der kender en reklamefotograf? Er nogen, der kender en, der kan fotografere, eller nogen, der kender en advokat og så videre. Sådan arbejder vi. Så frivillige kræfter, det er altid rigtig godt. Og vi havde det faktisk også her på efterskolernes dag. Der var rigtig mange frivillige, der kom og hjalp. Og bare sådan noget med at hjælpe med at folde en brochure, det er altså også guld værd, fordi det tager alt sammen tid. Og vi har jo alle sammen vores almindelige job, vi passer også, ikke? Så frivillige kræfter, det er godt. Og så vil jeg altså sige en anden ting. Penge, det er nok heller ikke nogen skade til. Det kan vi helt klart også godt bruge i sådan en opstartsfase her. Janne, nu sidder vi i sådan et værelse, som det var det, I viste frem, da der var åbent hus. Ja, det var.
Og hvad for nogle reaktioner fik I fra de besøgende? Jeg sad nede i det sidste rum. Jeg var den, der indskrev, når de eleverne havde lyst til det. Men det, de fortalte mig, da de kom ned, det var, at de fik et rigtig godt indtryk af, hvordan vi forestillede os, det ville være. Så jeg havde ikke oplevelsen af, at de sagde, wow, da de var her. Men jeg havde oplevelsen dernede, da de endte nede hos mig. For det var sådan, at vi havde nogle unge mennesker, alle sammen samme aldersgruppe, som når de kom, når de parkerede hernede, så blev de mødt af nogle unge mennesker, som tog dem i hånden, og så førte dem igennem blandt andet det her prøveværelse her, og så igennem bygningerne og over i vores kantine, hvor der skal spises, og tilbage igen. Så de havde sådan en tur rundt, guided tur rundt, hvor de så også kunne stille de spørgsmål, som de nu måtte have undervejs, som dukker op, både fra forældrenes side, men i hvert fald også fra de unges side. Så oplevelsen var klart, at det gav et godt indtryk. Så vi er godt tilfredse. Det er også indrettet af to piger, som lige var kommet hjem fra efterskolen. Så det var sådan, de gerne ville have det? Det var sådan, de havde ønsket sig, at deres værelse så ud. Og så er det jo ret specielt, at der er så højt til loftet. Ja. Og der er en smuk natur udenfor. Ja, det kan vi ikke. Det er helt fantastisk. Altså bygningen er helt unik og smuk. Så det er bare, vi kunne ikke ønske os det bedre. Skal der gøres noget ved bygningen inden? Ja, altså den skal selvfølgelig hovedrengøres, det skal den. Og det kan også godt være, at der er værelser, der lige trænger til at blive overhældt med lidt maling. Men egentlig så står det i så fin stand, som det overhovedet kunne være. Røde Kors er jo sådan set lige flyttet ud af det, og de har efterladt det i en overordentlig fin stand. Så derfor er det ikke mange arbejdstimer, vi har. Der er selvfølgelig nogen, men det er ikke der. Det er ikke det, arbejdet ligger. Det er ikke det, vi bekymrer os om. Hvorfor er du oprindeligt gået ind i ideen her om en efterskole? Det er ønsket om at have med unge mennesker at gøre. Og så brænder jeg lidt for, at den her idé, altså når man skal starte en ting op. Jeg kan godt lide at starte op. Jeg har mange halve projekter hjemme hos mig. Så det der hele idéfasen og det der med at løbe noget i gang, synes jeg er vanvittigt spændende. Og det synes jeg stadigvæk. Så lige denne her, der bliver jeg hængende til det sidste. Fordi det er så godt, så man får lyst til at være med hele tiden. Og nu har I jo arbejdet på det i mange år. Hvad har sådan været de største udfordringer? Det har været bygninger hele tiden. Roskilde har rigtig meget, men de har ikke mange bygninger, der kan rumme op til 150 elever. Ønsket er jo, at vi på sigt skal være 150 elever. Og det er der meget få bygninger i Roskilde, der kan rumme. Vi har haft rigtig mange bygninger i spil og har været tæt på rigtig mange bygninger. Men det her, det er unikt, og det er enestående, og det er det bedste, der findes. Og det er også det bedste, fordi vi er tæt ved havnen, fjorden. Havnen ligger bag ved dig, Annette, og fjorden ligger herude, og så har vi Boserup, som ligger bag mig. Så vi kan ikke ligge mere centralt i forhold til det, som vil være vores hovedbeskæftigelse, og det vil være at være i naturen. Så derfor ligger vi unikt. Så det er ønskescenariet, det her. Og i bestyrelsen har I jo også medlemmer, som har erfaringer med folkeskolen. Ja. Hvad er det for nogle erfaringer, de kommer med? Jamen altså, de kommer med mange forskellige. Vi har også naturvejledere, vi har også en skoledirektør. Vi har rigtig mange forskellige. Vi har faktisk været meget opmærksomme på hele tiden at trække nogen ind i bestyrelsen, som kunne drive det til steppet videre. Vi er nogen, der har været med hele tiden, men så har vi hver gang, vi har stødt på en ny udfordring eller en ny ting, så har vi trukket nogle nye mennesker ind i bestyrelsen, som kunne bidrage med det, som vi havde brug for, eller på konsulent, altså konsulent, vi betaler ikke, men så har de ydet de timer, som de nu kunne, og løst en eller anden given opgave. Og det har vi været meget bevidste om hele tiden, at det var det, vi havde brug for. Og det gør vi stadigvæk. Så vi kigger os rundt omkring, når vi støder ind i en udfordring, og så finder vi den person med de kompetencer, som vi har brug for.
Så det hele tiden. Og hvad er det? Hvad er din egen baggrund? Min egen er, jeg er bankuddannet og har været i bank hele mit liv, men har undervejs, jeg har altid, lige siden jeg flyttede hjemmefra og stiftede eget egen bolig, har jeg haft en eller anden form for frivilligt arbejde, og meget ofte med unge mennesker at gøre. Jeg var med til at, eller jeg var med i Roskilde Banks Ungdomsbank i de spæde år, hvor vi jo også havde unge mennesker, som jo var drivkraften, og det var jo også tanken, at det var det, der skulle bære videre til næste generation. Og det er jo lidt det, der er det samme med her. Vi skal bære videre til næste step i deres uddannelses rejse. Der skal vi fundere dem. Så det er det. Så jeg følger fint tråd med det, jeg beskæftiget mig med hele tiden. Og hvad har du selv mødt unge, der har været på efterskole? Eller? Ja, masser, og jeg har også lige nu har vi nevøer, eller det er ikke mine rigtige nevøer og niæser, men de er tæt på familiært, og dem følger vi i forhold til det her efterskole. Hvordan går det, og hvad er det for nogle ting, som de lægger vægt på, og hvad synes de, der er fedt, og hvad synes de ikke er så fedt, og alt det her. Og det er jo noget af det, som vi bruger hele tiden i forhold til os at ramme de unge mennesker med vores hjemmeside, med det, vi forsøger at lægge op på Facebook og alt det der. Hvor er det, vi kan ramme ind? Hvad er det, vi lytter os til, som ligesom er at det, der tænder de unge mennesker, og det, der gør, at de vælger den efterskole, de nu vælger? Så Lottes to piger, Lotte initiativtagers to piger, har jo haft to fantastiske efterskoleår, og det er også noget af det, vi bruger. Lottes ældste datter har været rigtig meget med i dannelsen af vores hjemmeside, så jo, vi bruger aldersgruppen. Og hvad er det så? Hvad er det, der gør, at de unge, de føler sig hjemme eller får et godt år på efterskole? Det tror jeg, det har noget at gøre med, at du bliver hørt, og at du kommer med i beslutningsprocesserne specielt. Og at man har en følelse af indflydelse, en følelse af at have medbestemmelse. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Og så er det bare det der at være væk fra mor og far. Det tror jeg er afsindig vigtigt. At få tid til at fordybe sig i det, man nu synes, der er det mest interessante. Om det så er, at man vælger HTO-linjen, som vi har, som er primært med vand, eller man vælger sport outdoor, som er sådan mere klatre i træer og OCR-løb, eller hvad det nu måtte være. Men det her med, at man kan beskæftige sig med det, man synes, der er allermest spændende. Ja, faktisk 24 timer i døgnet. Man skal selvfølgelig lige sove lidt, men ellers så er det primært det, man beskæftiger sig med. Og så sammen med forhåbentlig nogle kammerater, som skal blive ens kammerater for livet. Det synes jeg, der er helt fantastisk. Så og tænk at være med til det også. Det synes jeg er dejligt. Og hvad glæder du dig allermest til? Lige nu, der glæder jeg mig allermest til at klippe den røde snor og drikke champagne, når vi åbner. Det er det, jeg glæder mig allermest til. Men jeg glæder mig selvfølgelig til, at jeg på den anden side i juli år 2019 sender 88 elever afsted, som meget gerne skulle stå ude i den der skolegård, og de skulle meget gerne have lommetørklæder, og de skulle gerne hyle og tænke, at det er det mest forfærdelige, der sker for dem lige nu, det er, at de skal bryde op. Det er det, jeg ønsker mig allermest, og det er det, jeg glæder mig allermest til. Så der går halvanden år endnu, men så skulle vi gerne være der.